Hej skat. Hej skat. Har du det godt? Ja, hvad med dig? Hvad laver du? Jeg har lige et møde her lidt senere i dag. Men jeg flyver i morgen. Jeg glæder mig til at se dig. Vi ses i morgen. Ja, vi ses skat. Jeg elsker dig. Hej hej skat. Jackie, det er sidste deal. Jeg er færdig. Flyver til Dubai i morgen. Jeg kan ikke mere. Jeg skal væk. Jeg skal have nyt liv.